Hej folkens, fedt muligt her. Hvad det hedder, i dag har jeg tænkt mig at spille lidt, hvad det hedder, kreativ. Jeg har tænkt mig at bygge lidt, nogle små ting. Jeg går ind i den her map, der hedder YouTube. Og så vil jeg bygge, ja, det ved jeg ikke, jeg tror jeg vil bygge bjerg eller sådan noget. Ikke bjerg, tårn. Et lille tårn. Det var noget jeg var i gang med her foran det. Så jamen det er bare sådan en lille ting jeg er i gang med her. Det er ikke noget specielt. Så det er ikke noget stort det her indtil videre. Så går vi lige herover. Det er præcis her. Så finder vi lige materialerne frem. Vi skal bruge vi skal bruge det der cobblestone og 2 sekunder. Cobblestone og vi kan bruge lidt forskelligt, og vi kan bruge det der, og den der har vi ikke, og vi kan bruge den der, det gider ikke, og vi kan også tage, vi skal også have noget træ, så vi tager lidt af hvert, og vi kan også bruge den, ja. Vi finder sgu ud af, at vi skal også bruge den her, så ja, vi kan bruge den, og ja. Så, ja. Så lad os se her. Først det vi bygge, som jeg plejer at bygge, det er sådan her jeg bygger. Sådan med ting. Altså det er forskelligt, hvad jeg bygger af tårne og sådan noget. Eller, ja, eller hvad et tårn, eller hvad fanden er det hedder? Jo, tårn. Jeg er sgu ikke sikker. Det er ikke sådan et, man kan gå op i og sådan noget. Det er sjovt det her. Så, nej, det er sgu ikke. Lad os se her. Og det her tårn, det har jeg tænkt mig, at det skal være sådan lidt med whetstone, der gør. Så skal vi se her. Sådan der. Og det er som regel, når jeg bygger tårn, så er det altid som regel i sådan nogle her stillinger, man står i. Sådan med det her. Så. Sådan der. Sådan der. Og så skal vi lige have, vi skal også lige noget lapis-lazuli. En lille lapis-lazuli-blok. Så kan vi gøre sådan her. Sådan der. Og så skal vi have, ja. Den skal sådan cirka være, den er 3 høj. 4, 5. Monster. Det var lige der en big fail. 4, 1, 2, 3, 4, 5. Den er 5, 6, 7, 8, 9. 9 høj. Så skal bare lige bygge en 3 her, 3 her, 3 her. Og så kan vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sådan ja. Og så er det bare med at udforske, hvad fanden det skal hvordan det skal se ud. Man kan for eksempel gøre. Lad os se her. Man kan for eksempel gøre sådan her. Vi kan lige finde frem her. Vi kan gøre sådan ja. Vi skal lige finde stilen. Jeg skal bruge den her. Den der skal jeg ikke bruge mere. Sådan der, sådan der. Sådan der. Og kan vi se. Sådan her, og sådan her. Og sådan her, sådan her. Sådan her. Sådan her, sådan her, og sådan her. Sådan der. Og så kan vi lige gøre sådan her. Ja, sådan der. Sådan der. Så lige fjerne de her stiler. Ja. Så kommer det til at se lidt pænere ud, nemlig. Jeg har tænkt mig, at der skal være whetstone her, sådan nogle lamper her. Der kan man lige tage her. Jeg skal faktisk ikke bruge de her 3, hvorfor fuck tog jeg dem så? Det ved jeg sgu ikke lige på. Fucking dumt lige der. Så kan man lige gøre sådan her. Hvor så kan der
en woodstone-lampe gået op igennem. Så I forstår det måske bedre, når jeg kommer længere. Skal vi se her. Så kan vi gøre sådan her, sådan her, sådan her. Det kan faktisk bare. Vi gør det bare lige så højt som det der. 1, 2, 3 der, 3 der, 3 der. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan ja. Og så kan vi jo bare gøre sådan her. Jo, sådan her. Sådan her. Nej, så skal jeg også lige se her. Vi gør for det første sådan her. Sådan der. Og sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Og så kan vi gøre sådan der. Og sådan der. Sådan, ja. Og så kan vi gøre sådan her. Dum, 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 dum. Så bum, bum, bum. Sådan der. Og sammen skal der også være lamperne her. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Så hvad skal jeg lige se? Dum, dum, dum. Ja, totalt nice der. Det er bare sådan det man kalder luksus. Ja. Luksus. Sådan der. Skal vi se her. Ja, det er meget fint. Det er bare sådan totalt bare sådan fedt. Så kan vi gøre sådan her for eksempel. Bum, bum, bum. Og så kan man for eksempel bare tage en anden sten. Så kan vi tage den her sten. Så hvordan ser det ud? Det ser sgu pisse grimt ud. Så den må vi lige. Så tager vi den her i stedet for bare hele vejen op. Og det kommer jo til at se fint ud. Så ja, det glæder jeg mig til, når den er færdig. Og så sådan der. Det kan vi lige gå op på toppen her først. Det er måske nemmest. Sådan der. Og sådan der. Her. Så, og så bare afsted her med. Sådan der. Her. Hov for satan. Sådan der. Nej, hvad fanden sker der her? Hvem er det, jeg puller med? Det gider jeg ikke det der. Fail. Totalt bare sådan nære, når det fejler. Sådan der. Så kører det. Nej. Stadig ikke. Det er nok pisse. Hvad satan? Hvorfor fuck? Hvad er det, der skete her? Nå! Det er... nej, sgu da. Noget deler, mand. Sådan. Jeg fjerner resten her. Sådan der, og så nogle nye. Sådan der, sådan der, sådan. Ej, for sent, jeg glemte at tage tid på. Så vi klokken nu. Undskyld, den er 10 minutter over 3. Cirka. Redigere. Ja, undskyld, så tager det til det. Det er fordi jeg gør det på telefonen. Jeg vil sige. Sådan der. Så. Ej, det er fordi jeg har jo glædet meget YouTube og sådan noget, og mest ham der Gex der, ham er jeg sgu meget vild med, ham kan jeg godt lide. Han laver nogle fede videoer. Og så synes jeg, det lyder sådan meget fed idé at tage tid på det jo, som han gør. Og det er ikke for at kopiere noget på Gex af.
Det er det satme ikke, men det er fordi, det er en pisse god idé at gøre. Ikke også? Altså. Og jeg synes, det er en god idé, så gør jeg det også. Fordi det var en god idé. Så, ja. Og vi skal lige bygge det her færdigt. Sådan der. Så. Bygge det færdigt. Og den er stadig, altså den føles stadig lidt bare. Så vi kan finde, vi tager lige en. Se om der er nogle andre spændende sten her. Det er der så ikke. Så kan vi bare gøre det, at vi kan sgu da bare tage den der cobblestone pick her. Og gøre sådan her. Sådan her. For helvede. Sådan. Og sådan. Og så bare afsted. Igen. Så. Og en af grundene til, at altså fordi jeg var nødt til at, fordi den anden video jeg lavede, hvis I har set den, der snakkede jeg ikke specielt. Nogle gange så snakkede jeg lavt, og nogle gange snakkede jeg højt, fordi at, ja, jeg ved ikke lige hvad fanden, men nogle gange så snakker jeg lidt med mig selv, når jeg spiller Minecraft og sådan noget. Men sådan er det jo. Så det kan man jo ikke undgå nogle gange. Det tror jeg, vi fleste mennesker gør, så snakker man der. Så man der og snakker for sig selv. Så nu vil jeg prøve at snakke tydeligt og klart, som man skal gøre, hvis man skal have folk til at glo på sine videoer, jo. Og det vil jeg jo gerne have, i stedet for bare at lægge det ud, og så ingen glor på det. Så, ja. Altså, så skal vi se her. Der er sgu da en fejl her. Jo, der er. Sådan der. Sådan her. Nå ja, det kan jeg godt se her. Ja, hvor var fejlen? Her var fejlen. Du. Så. Jamen så, det var det. Sådan her. Nu prøver jeg mig frem. Det er ikke nyt, det er bare noget jeg har haft i hovedet, det her. Bare lige sådan et eller andet. Bare sådan et eller andet for at bygge et eller andet. Jeg har bygget noget der er flottere. Så bygger vi lige toppen her. Det har jeg tænkt mig at bygge med det her. Det skal vi lige bruge lige nu, hvis vi skal bruge den. Så kan vi bygge med den her. Så bygge. Så. Men altså. Jeg sidder bare og tænker, hvis I nu for eksempel har en lille ting i det kunne være fedt at bygge, men sådan en ting der kunne være fedt at bygge, som I synes I skulle bygge. Ikke noget stort, jeg gider ikke at bygge Eiffeltårnet eller Eiffeltårnet og Londons Eye og alt det der. Sådan nogle store nogle, bare for nogle små ting vil jeg meget gerne. Men altså hvis det er sådan nogle store nogle, så laver dem ikke, fordi jeg synes ikke, det tager for lang tid, og så skal man gå på billeder, og jeg vil gerne selv sådan bygge ting. Bygge det. Så. Nu skal vi have fat i noget redstone, så vi finder det her crap her. Sådan er det. Så. Den der. Så gør jeg sådan her. Den er sådan her. Så kan jeg bare gøre sådan her. Sådan her. Ej, det er nemmere at gøre sådan her. Sådan der. Og vi har en sten her. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Jeg skal lige nemmere at tage en anden sten. Sådan der. Sådan der. Sådan er der. Sådan der. Sådan der. Og sådan er det, og det. Sådan der. Og så er det ikke mere.
Sådan der. Og sådan. Så skal vi ikke mere her. Så kan vi lige se, hvem der kører, og hvem der ikke kører. Det er sådan 3D. 3D'er. Og 3D'er. Jeg kan godt lige se, der er en fejl her. Lort der. Det fjerner vi lige. Og erstatter det med noget andet. Lad os prøve det. Sådan der, sådan der. Det ser sgu lidt pænt ud. I stedet for det sorte der. Jeg vil sgu lige undskylde, at jeg snakker lidt der. Nogle gange så glemmer jeg det lige, så prøv at snakke så tydeligt jeg kan. Så jeg ændrer lige det her, fordi det så grimt ud. Der kom de der fucking klamme skygger, og det gider jeg ikke at bruge på. Så den lidt der, og jeg ved ikke om det ser kønt ud. Jeg lavede bare et eller andet hurtigt, fordi så man kan få idéer og sådan noget. Og så det jeg gør, for at det er at hvad det der, jeg går ind her, den er der, så tager jeg lige noget whetstone, ting. Så tager jeg noget whetstone her, hvad er det sådan her, hvad er der, skal lige se her. Sådan her skal man gøre, fordi så bliver den ikke aktiveret, fordi hvis du gør sådan her, så tror jeg de fleste ved, så bliver den jo aktiveret, altså. Men den bliver ikke aktiveret, og så når du tænder den, så når den whetstone bliver påvirket, så bliver den også tændt, så kan man, ja, så gør jeg sådan, det er sådan jeg gør. Jeg skal lige have den. Denne her sten, sådan der. Vi kan sgu gøre noget andet, så det ser lidt pænere ud. Vi kan gøre sådan her, så går vi helt igennem. Og så kan vi gøre sådan her. Sådan, og så skal vi lige se, om det bliver påvirket. Når man tænder for lortet. Det gør det. Jeg skal bare lige placere den ordentligt, det havde jeg, når det sker sådan. Sådan der. Ja, det bliver påvirket fint. Så, ja. Sådan der. Og så skal vi lige sætte alt det her lort på. Så du er den fin. Jeg synes den er stadig lidt sådan kedelig. Fordi så skal man bare holde står det her. For at ikke, men det gider jeg ikke. Så det jeg gør normalt, det er, hvis jeg kan huske den. Det er nok ikke, jeg kan huske den. Det er en klok. Jeg bruger med den nye opdatering her. Den er nemmere at lave, fordi den crasher ikke, når man bruger den. Fordi den standard gamle klok, det kan jeg lige forklare lige om lidt. Jeg kan bygge den her. Det er nemmest. Hver gang man skulle slukke for lort, så gad den ikke at slukke, fordi så kørte den bare rundt og sådan og rundt. Så det er lidt noget tis. Så ja, yeah. Skal vi se. Sådan det. Det er lidt noget øvebøv det her. Sådan, jeg tror det er sådan. Nu kan jeg ikke lige huske det. Nej, der var det så ikke. Hey, så må vi lige se om vi kan vende den. Vi vender den lige om. Vender den om her. Nej. Stadigvæk. Så vender vi den lige om og se her.
kan nemlig ikke lige huske den. Og det er lidt et problem, for jeg ved ikke lige helt, hvad fanden jeg skal gøre. Lad os se. Der burde det være... Nej. Det er den så ikke. Lad os prøve sådan. Nå ja, så kommer jeg til at lave sådan en forkert en der. Sådan der, så fungerer lortet. Og der kan du se ved, hvor hurtigt det skal være. Og du kan sagtens sætte flere på. Du kan også gøre sådan her, hvor du sætter sådan en her på. Hvor du gør sådan her. Det bliver også en klokke. Så kan du se, hvor hurtigt det skal være. Og det vi lige skal gøre her, det er, at vi lige stopper den. Og så fører vi den lige hen til her. Herover her. Sådan her. Og skal vi se, hvordan skal lige her. Sådan der. Så håber jeg, at den fungerer. Det gør den ikke, fordi der skal vi en ekstra ind på her. Det kan vi gøre herfra. Sådan der. Og det er en simpel en. Jeg kan godt bygge den igen, hvis det... Nej, det behøver jeg sgu ikke. I kan sgu da bare spole videoen og alt det der. Det kan I jo bare gøre. Men sådan gør man det. Og den er ikke særlig svær at bygge. Det tager maksimum. Hvis man ved, hvordan man bygger den, så tager det 10 sekunder at bygge den. 5 sekunder. Så den du kan fint, vi kan lige gøre sådan her. Time set 14. Så. Den lyser ikke meget op, men det kan man jo selv vælge, hvad man gør. Man gør sådan her. Nej, det er sådan her. Ja. Lad mig lige se. Hvor den der sten han er der. Det kan man jo selv vælge, hvad fanden man vil gøre. Men det behøver jo ikke at være noget, der lyser op. Det synes jeg ikke er så vigtigt, det skal bare være noget, der ser flot ud. Så, ja. Sådan bygger man det. Lad os lige se. Så, det var sgu fint. Så. Sådan der. Så, ja. Men hvis I har nogle idéer til... Ja, eller det kunne være sjovt. Altså, jeg vil meget gerne. Hey, I kan sende noget, det kan også godt være med redstone at gøre sådan, hvor der er en lampe, der skal slukke og tænde eller et eller andet. Jeg er ikke ligefrem kanon god til redstone og pisse lort, men jeg gør mit bedste. Og jeg arbejder på det, og så kan det godt være, at det tager lidt lang tid at lægge videoen ud, fordi man skal først lave lortet. Og så... ja, så skal man se, om det fungerer, og hvis det fungerer, så kan man filme, ikke? Og så... Men hvis jeg har nogle idéer, for eksempel til sådan en bog, eller en væg, for eksempel, for den sags skyld, eller... Det kunne være fedt, hvis du byggede en sky, den skulle være lyserød, og der skulle være grise på, så de matcher til skyen, ikke? Det kunne være meget sjovt, du bygger sådan en. Altså, jeg er ligeglad om det er pynt, eller noget med redstone at gøre. Altså, men jeg er ikke ligefrem kanon god til redstone at gøre. Så, men jeg prøver mig jo frem. Så kan jeg forklare her. Undskyld. Så, her, der jeg byggede den op i luften, det ved jeg ikke hvorfor det gjorde, jeg bare kædte mig. Totalt lag der, det må jeg sgu lige undskylde. Sådan der. Der har jeg tænkt mig at bygge sådan det er en fin væg. Og så om aftenen her,
så skal der være sådan nogle glowstone, der kommer ud af væggen, ikke? Sådan så, den der tager den der ud, og så tager den, så bliver den, altså, så først bliver den aktiveret, så tager den sten ud, og så bliver den, så stopper den, og så bliver den aktiveret, og tager stenen, og så, det her, så er der en anden en, som der bliver påvirket, og så glowstonen hen, og så bliver den påvirket igen, og så skubber den ud. Og det skal ske 4 gange, ikke? Men jeg tror, altså jeg tror godt, at jeg kan bygge det. Altså, jeg har ligesom rigtig nogle problemer, når det er sådan noget nemt noget, så det er ikke så svært. Så det er ikke så svært at bygge redstone. Altså, hvis du gerne vil være god til redstone at gøre, eller take it, eller hvad du spiller. Jeg spiller også take it. Det sker bare ikke så tit. Fordi det er lidt, det er take it. For min side af, så synes jeg, take it, det er lidt mere avanceret redstone opdatering, kan man kalde det, eller hvad fanden man skal kalde det. Det er i hvert fald sådan nogle, det er en mod, så du kan bygge nogle atomkraftværker og strømkraftværker, og som Gex-bygger, han har bygget, ja, mange ting, mange fede ting. Han har bygget for eksempel en maskine, som der kører, der laver strøm på vand, altså laver strøm ud af vand. Og den synes jeg er fed, den har jeg også lavet. Den kopierede jeg bare fra Gex, fordi jeg skulle prøve den, ikke? Den fungerede sådan nogenlunde godt. Fordi altså den var bygget på samme måde. Men den, altså, det var, med det her, den var bare ikke så god, den jeg havde bygget, så. Men jeg skal nok komme med noget, altså hvis I meget gerne vil se den der putte væk, jeg skal nok lave en video med den, når jeg er færdig med den på et eller andet tidspunkt, så. Men jeg vil også snart takke af her, lige om lidt. Fordi så har jeg filmet i et godt stykke tid. Og det skal ikke være sådan nogle, jeg laver ikke sådan nogle videoer, der varer en halv time, altså måske et kvarter, måske lidt over 20 minutter. Og nu glemmer jeg at sætte tid på, så. Men I skal bare komme med nogle idéer. Der kunne være sjovt at lave. I kan også selv lave dem jo, men altså, hvis du ikke orker at lave det, eller sådan noget, eller sådan idéer, det kunne være sjovt, fordi jeg vil meget gerne have nogle små idéer. Så, ja. Så I kommer bare med dem. Så med det her, så. Ja. Så. Det var det. Så ja, vi ses alle sammen. Bye bye.